Så hvad sker der nu? Du kan prøve at se den der skruetrækker, hvad farve den har. Den bliver varm. Den bliver rød. Rigtig, rigtig dejlig varm. Og det går hurtigt. Så er to MOSFET-transistorer i, som er den, der styrer det. Så tegner vi bare lige sådan der. Så sidder der en meget stor spole, som er den, som varmer op. Og den har en kondensator henover, så den har ligesom sin egen svingningsfrekvens, den der. Så hver af de her MOSFET-transistorer har så en modstand på her, som ligesom bare tænder for dem. De går op til plus her. Og den her går til minus, så har man ligesom strømforsyning på. Og så er der også noget strømforsyning til de her transistorer. De får ligesom noget strøm gennem nogle spoler her, men det er sekundært. Så sidder der nogle dioder her. Den er den gale vej, sådan der. Som ligesom sørger for, at når den ene MOSFET-transistor er tændt, så bliver den anden automatisk slukket. Så hvis den her transistor er kortsluttet her, så er der ligesom ground her, og så er den spænding, der er her på grund af dioden, ligesom 0, og så er den her afbrudt. Og så den her spole, den foretager ligesom en halv svingning, og så når den har svinget rundt og bytter plads, så skifter den simpelthen, så den anden transistor bliver ledende. På den måde, så står de og skiftes til at være tændt. Og så er det klart, så går der strøm fra plus den ene vej igennem spolen, og når det skifter plads, så går der strøm den anden vej igennem spolen. På den måde står den og svinger frem og tilbage. Så står der en meget kraftig magnetfelt omkring den her spole, og det er så det, man bruger til at varme op med.